campinghjerte utrolig meget på campingpladsen her i Viborg, og i øvrigt andre steder, jeg også kommer på camping, det er, hvor forskelligt vi camperer i Danmark. Der er seriøst ikke 2 her på pladsen, der bor ens. Og nu glæder jeg mig rigtig meget til at vise jer det telt, som jeg er afsted i, fordi det er nemlig et helt særligt telt. Det har vundet 2 priser, 2 meget fornemme priser. Den ene, det er Danish Camping Award, kåret af Dansk Camping Union, årets bedste telt, og det er også blevet kåret til årets bedste telt i England af Camping Magazine. Lad os gå ind og kigge på det. Det er et 5-personers bomultelt med luft, det vil sige, at der ikke er nogen stænger. Det kan slås op af 1 person, og det er meget nemt, fordi du pumper kun et sted, og bum, så står teltet der. Det er helt nøjagtigt et Outwell Virginia 5TC, det vil sige, det er til 5 personer, men jeg vil sige, det er helt ideelt til 2 personer, der vil have rigtig god plads, eller måske en børnefamilie med 2 eller 3 små børn, så er der stadigvæk også utrolig god plads. Teltet det har fast bund, og det vil sige, at hvis der kommer en regnbyge, det gør der jo en gang imellem, når vi er på camping, ja, så kommer der altså ikke vand ind i teltet. Så er der rigtig fint med vinduer, det vil sige, at der kommer lys ind i teltet. Der er gardiner, så du kan gøre det mørkt om aftenen eller skærme af over mod en nabo, hvis du gerne vil det. Og så er der selvfølgelig også myggenet, så du stadigvæk kan få ventilation ind i teltet. Og det er noget af det, du skal lægge virkelig godt mærke til, når du kigger på teltet, det er, om du kan få skabt ventilation. Fordi det er både dejligt, når det er varmt, men også når du skal sove. Når der er lukket ind til sovekabinen, det er der jo typisk, når man ligger og sover. Hvis man så lige får brug for at skal ud om natten og ikke vil vække de andre, så har Outwell altså lavet noget rigtig smart, der hedder Quick and Quiet. Det er magneter, der simpelthen gør, at du ikke behøver at åbne lynlåsen. Og jeg ved ikke, hvad der er med den lynlås, men det høres bare meget tydeligt om natten, når der er fuldstændig ro på campingpladsen. Men med Quick and Quiet, der kan du altså liste ud, uden der er nogen, der hører dig. Hvis du allerede kender lidt til telte og tænker, jamen hvorfor er det så, det her telt det har vundet? Ja, det har det blandt andet på grund af den her virkelig fine løsning, der er lavet her i siden af teltet. Den her indgang, der er her, den plejer normalt at være herhenne, hvor du går direkte ind i stuen. Her har man altså lavet den ved siden af sovekabinen, og det vil sige, det er nærmest en entré. Det er her, der er ikke noget gulv. Du kan gå herind og stille dine vandrestøvler, hvis du er ude og vandre, og så gå direkte ind i stuen, hvor der så er en indgang her. Det er vildt godt tænkt, og jeg har virkelig kigget på mange telte og været afsted i mange telte. Det her, det har jeg aldrig set før. Og en ekstra detalje, det er, herover der er lige sådan en lille ledning, hvor der er lys i. Det kan vi ikke se nu, for der er dagslys. Men der kan lige være sådan noget indirekte belysning, så du også ligesom kan komme hjem om aftenen, og så stadigvæk finde ind i teltet. Og ikke nok med det, så hele den side her, den kan lægges ned. Og det vil sige, at hvis du kun er 2 personer afsted, så kan du altså inddrage den kabine, der er herinde bagved. Den kan du bruge som garderobe, men du kan også tage stoffet væk her, og så får du altså ekstra mere plads. Og hvorfor er det smart? Jo, det er det jo så for, at når det så en gang imellem regner, ja, så er der altså plads til, at du kan sætte din bord og stol op her og sidde og spise i tørvejr. Fordi ude i fronten, der er teltet jo helt fladt, så der kan du ikke sidde. Du kan have det stående åbent, men du kan ikke sidde ude i den der hedder apsis. Det er sådan lidt teknisk ord, men det kan du så til gengæld gøre her. Jeg synes, det her det er vanvittigt smart og virkelig godt fundet på, og jeg er især vild med den her med, især hvis man har børn med på camping, og man kan komme ind her og lige stille sine ting. Man har måske været på stranden, stille sin spand og sine gummistøvler, hvad det nu måtte være, paraply, og så går man ind i stuen. Det er virkelig smart. Det andet, som teltet virkelig bliver rost for, det er noget, som kan man sige, jeg vil kalde det de bløde værdier. Men det er jo rent faktisk, fordi når du er på teltcamping, så er det jo aldrig som derhjemme, det skal det heller ikke være. Og alligevel så skal det også være lidt som derhjemme. Det vil sige, at du skal sove godt, der skal være komfortabelt, du skal kunne bevæge dig rundt. Selvfølgelig på mindre plads end derhjemme, men det er lige præcis det her med, at man har tænkt, at med det her telt, der skal du i hvert fald kunne føle dig hjemme. Og jeg må sige, at jeg føler mig sindssygt meget hjemme her. Blandt andet det, at der er et tæppe, så man træder ud om morgenen på et varmt tæppe, eller i hvert fald på et tæppe, ikke på kold jord. Det er virkelig noget, der gør, at man føler sig hjemme. Og så kan du jo indrette det, som du vil, alt efter hvordan du tager afsted. Er du på en weekendtur, en hel ferie, jamen så er der mulighed for at indrette dig fuldstændig, som du vil.